dejlig lille dreng kom til verden den 18. november i 1964 i Skotland. Han blev døbt John Paul Houston. Der gik ikke længe, før han blev omringet af en masse dejlige søskende. John Paul, Tony, Mark, Therese, Claire, Mary Louise. Men så var der flere at elske. John Paul startede på kostskolen, og det var ikke en behagelig oplevelse. De ældre elever var rigtig lede. Men John Paul var stærk, og hans tro holdt ham oppe. Han fandt en kæmpe interesse i religion. Han ønskede at blive præst, men en skøn jomfru skulle snart ændre på dette. I 1984 mødte John en dansk pige, som skulle ændre hans liv for evigt. I Danmark der bliver født en dejlig lille pige den 11. januar 1965. Hun døbes Susan. Ikke længe efter fødes en dejlig lillebror, som Susan elsker højt. Han hedder Jan. Susan klarer sig godt i skolen, og senere hen tager hun til Skotland. Det gør hun som au pair-pige. Her møder hun i 1984 en skotsk fyr, som vil ændre hendes liv for evigt. De flyver sammen frem og tilbage fra Skotland, men beslutter at bosætte sig i Danmark. Susan lærer John Paul at snakke dansk gennem børnebøger. En lille pige kommer til verden, Sarah. Og i 1988 gifter parret sig. Den 17. december 1995 bliver der født en meget fed baby. Den hedder Naja. Familien Houston flytter ind på Møldrupvej nummer 15 og får en dejlig hund, McCoy. Mange ting opleves i det hus. Naja, hun starter i skole, og Sarah bliver student. Ikke mange år efter flytter Sarah hjemmefra. Ikke længe efter flytter familien Houston til Skotland med drømmen om at starte eget bed and breakfast. Det sker dog ikke lige helt som planlagt. Familien Houston flytter først ind på Newton Farm. Et meget lille og isoleret hus op på en isoleret bakke, men om morgenen der bliver de dog forstyrret af en masse morgentrafik. Dernæst flytter de ind på Slains, som er et hus, der er en del af et slot, som inspirerede bogen Dracula. Der boede de ikke særlig længe, og Susan var heller ikke særlig glad for det. Dernæst flyttede de til South Stedding, et hyggeligt stort hus med søde naboer og en masse køer og får. Men Danmark er simpelthen der, hvor deres hjerte hører til, så de flyttede tilbage igen. Nu bor familien Houston på Slusbøl Allé nummer 7 med verdens dejligste hund, Chester, og Sarahs søde forlovede, Benjamin. De er simpelthen en lykkelig. Åh nej, tusind, du er ikke!